Næste gang du har brug for en hjælpende hånd med din afstøvning, så skulle du prøve den nye Mighty Little Duster fra Vitcom Clean. Mighty Little Duster kan forlænges til hele 62 cm, hvilket gør den ideel til at nå op eller ind alle de steder, hvor man normalt har svært ved at nå frem. Når den ikke er i brug, kan den hurtigt foldes sammen og bliver tilstrækkeligt lille til let at få plads i enhver køkkenskuffe. Det superbløde mikrofiberhoved gør den ideel til rengøring af alle dine skrøbelige og delikate genstande, såsom ornamenter, fladskærme, laptops, lamper og meget, meget andet. Mikrofiberhovedet kan bøjes og fastlåses i enhver vinkel, så det dækker det maksimale overfladeareal, uanset hvor du støver af. Det bliver nu let at gøre rent rundt om gardinstænger eller på toppen af billedrammer og spejle. Glat eller tekstureret spiller ingen rolle. De bløde mikrofiberbørster samler støv i hver en krog og hver et hjørne. Det teleskopiske skaft kan justeres til enhver længde. Brug den kort eller lang. Mighty Little Duster fanger støvet. Slut med at bøje i ryggen. Bare forlæng teleskopskaftet og juster vinklen, så er du også klar til at støve af langs konsoller og gulvpaneler og under skabe, borde og stole. Perfekt til radiatorer. Bare forlæng skaftet, så kommer du let ned bag ved radiatoren. Husk, at en ren radiator er langt mere effektiv, og at du samtidig reducerer risikoen for støvallergi. Smalle steder er heller ikke noget problem for Mighty Little Duster. Så nu kan du nemt støve af rundt om mikroovnen eller om dit køleskab. Træk den ud til fuld længde for at støve af i udestuen eller på dine væglamper. Selv støv på hanebåndene udgør intet problem for Mighty Little Duster. Og hvorfor ikke også have en i bilen? Perfekt til at komme ind alle de vanskelige steder. Du kan da også bruge Mighty Little Duster våd. Alufælgene og kølergrillen er den eksempelvis perfekt til. Og når mikrofiberhovedet bliver beskidt, tager du det simpelthen bare af og vasker det i varmt sæbevand. Til såvel store som små rengøringsopgaver har du brug for Mighty Little Duster fra Vitcom Clean. Prøv en eller flere allerede i dag. Den bliver du glad for.